så sammen og lavede sådan en lejlighed til kunstnere at bo i på loftet her. Og, men så var det, at mine brødre, de ville gerne... de ville ikke have ansvaret af det, så jeg overtog det. Og så har jeg givet det til en fond. Fordi når min mor døde, så skulle vi arve huset og det stykke jord, der hørte til. Og det var altså 10.000 kvadratmeter, som hørte til. Og kommunen ville have det som det her hus. Og min far byggede så, det er bygget i 30'erne, uden for byen. Og han skrev ikke her, men han byggede sig en skrivehytte på højden deroppe. Okay. Og vi har så siden, nu har vi fået lavet en ny sti op, så hvis vi ser huset deroppe, så det er ikke ret stort. Men så er I velkommen til. Tak. Tak. Jeg mangler bare stakit. Jeg træffede mig lige færdig og er meget flot. Ja. Og ja, kommunen, ja, vi viste så kommunen huset, og de ville gerne, at vi bibeholdt det, som det var. Så. Fordi han var æresborger i Thorshavn. Og det gjorde vi så, og men så fandt kommunen på, at regentparret, de kommer her hver femte år, og de skulle se, ville gerne se huset, og så dronning Margrethe og prins Henrik, det var så her i 5. Og der, min bror og jeg, vi, det er sådan, at min bror, han bor her, samme jordstykke heroppe. Men Jørgen Frans, det er min yngste bror, han bor i Norge. Og han hedder Jørgen Frans, fordi det er Jørgen Frans Jacobsen. Så William og han er der som teenager. Og Jørgen Frans Jacobsen, de var så fætter. Og Jørgen Frans fik tuberkulose og døde i og sanatorie i Danmark. Vejlefjord. Vejlefjord, ja. Og i 37, og min bror, han er født i 38, så han fik navnet. Og jeg selv hedder Zacharias efter min bedstefar, som kom fra Vårø. Og han var, skulle være bundet der, men han gad ikke være bundet, han ville heller være sømand. Og kom så i Thorshavn og gik på sømandsskolen. Og han blev så fiskeskipper og købte sig i kutter, og der blev så til 3 skibe, og han fiskede og lavede klipfiske og så lidt spand. Og ja, og så blev så fandt han så sin kone i, som er min farmor i Thorshavn, og hun var ældst af en flok. En flok børn på 5 piger og 3 drenge, og hun var så ældst. Og hendes mor kom fra København, og